Ja, det kunne sgu så. Lasse. Ja. Det er lidt, skal vi komme lidt salat ned i? Ja, sammen med. Det kan vi se godt. Så vi har rådet lidt rundt til her. Det der ned, så kunne du bare tage noget mere til dem. Ja. Skal vi se, er det ok til at starte med det her? Ja, det er. Just